Halløj, så derude og knæk og bræk alle sammen. Det lykkedes jo ikke at fange den famøse havre her den anden dag, og et eller andet skal tiden jo bruges på, så jeg tænkte, at jeg lige vil lave en lille video her, hvor jeg gennemgår det, jeg bruger til ikke at fange havrederne åbenbart. Men det er simpelthen et flodtackle. Det kan også bruges til i andre sammenhæng, til åens arbo eller makrel i sæsonen, eller ja, hvad man nu kan sige. Men her kommer det. Jeg håber, I kan se og høre, hvad der foregår. Men det består simpelthen i al sin enkelhed af et glideflad, som jeg har her. Det her, det er 12 gram. Alt efter, kan man sige, forholdene, så kan man jo vælge at bruge et lettere eller tungere. Glidefladet, det er jo ligesom, det glider på linen. Man har en lille gummistopper, der sidder, jeg håber jeg får den med, der sidder her, så man kan justere dybden med. Nu er der gået lidt kluder i det her, kan jeg se. Det er jo fuldstændig ligesom, når man er ude at fiske. Fladet, det glider på linen og stopper ved den dybde, man nu har sat. I den anden ende af foretagendet, hernede, der sidder blyet. Det vejer 12 gram. Det er det, fladet ligesom kan bære. Det er ligeledes et glidebly. Det vil sige, at det kan glide på linen. Det er man jo ikke altid interesseret i. Sådan et bly her, hvis det sidder og glider frem og tilbage fra linen, så kan det slide utroligt på den og gøre, at man mister sin drømmefisk, når linen har siddet herinde og roteret rundt og er blevet kørt over. Derfor kan jeg anbefale, at man monterer en gummistopper oven over sit bly. Der kan man se den. Og lige så vel en neden for blyet. Grunden til den nede for blyet, det er jo, at man ikke har lyst til, at hver gang man kaster ud, at enden af blyet hernede skal sidde og banke ned i ens knude, som jo er det, der forbinder en til den hypotetiske havørred ude i den anden ende. I kan prøve at se her, hvis man glider den her ned til knuden der, og lige så vel den anden her, så kan det altså ikke sidde og kan man sige, og skure rundt på linen. Det kan selvfølgelig godt sådan stadig bevæge sig. Det har også den fordel, at skulle der komme en fisk på, og linen knækker. Nu fisker jeg selv med et forfang, som har en lidt lavere brudstyrke end, kan man sige, min hovedline. Og det gør jo, at forhåbentlig så er det, kan man sige, forfanget, der knækker af, hvilket resulterer i, at fisken ikke skal slippe rundt på både flod og bly og deslige, og man forhåbentlig selv får det med op igen også. Skulle det ske, at linen den af en eller anden årsag knækker over blyet, og fisken så skal trække afsted med det, så kan man sige, at havde man et fast forankret bly, altså et bly, hvor der for eksempel var en svivl i begge ender, eller hvad det nu kunne være, så ville fisken ligesom skulle slippe rundt på det, indtil krogen ruster, eller den får knækket linen eller noget. Man kan sige, med glideblyet her, der hvis fisken den knækker linen og slipper rundt på blyet, så kan man sige, at der skal ikke meget modstand til, før at det ligesom glider af, og fisken ikke skal være slippe rundt på det her mere. Nu kan man sige, med de her lette bly, der kan man sige, der gør det måske ikke så meget, men generelt fisker man med et tungere bly. Man er jo ikke interesseret i at forankre en lille skrubbe, der tilfældigvis har taget ens fjordreje til bunden med et 100 grams bly. Så i alle henseender fisk med et bly, der kan trækkes af, så frem at linen den knækker. Bevæger vi os lidt længere ned, så kommer vi til sylen.
Den er her. Nu er det her et flådetackle, kan man sige, der skal ud og ligge og duve i strømmen i Københavns Havn, forhåbentlig. Derfor har jeg valgt en ring swivel. Man kan se, at den har en lille ekstra ring der, kontra en vanlig swivel. Jeg håber, vi får den med i billedet her, ellers så, ja, jeg ved ikke, om I kan se det her. Men ja, den har i hvert fald en ekstra ring, og det gør jo, at, hvad kan man sige, ens arm, den har en lille smule mere frispil, når den kommer ud. Ikke? Den kan bevæge sig lidt mere naturligt i strømmen ved at den her lille ring, den sidder og hvad kan man sige, bevæger sig, ikke? Frem for hvis man har en konventionel swivel, hvor man binder sin line direkte i her, så kan det godt blive lidt stift, særligt hvis man fisker med et langt forfang. Det her, det er et fluorocarbon forfang i 0,23, og fluorocarbon er jo notorisk lidt mere stift end nylonline. Og deraf vil man gerne have den lidt ekstra bevægelse. Bevæger vi os længere ned af tacklet her. Det er jo 123 cm langt fra bly til bund, eller fra bly til krog hedder det. Og det kan man jo variere, som man nogle gange synes. Nu var jeg nede og fiske her i havnen i går, og oplevede nogle ørreder, som var varmere sky, og der kan man jo så være nødt til at gå op i et længere forfang. Det er ikke altid det nødvendigt. Så kommer vi ned til the business end, krogen. Det, der skal gøre, at drømmefisken bliver kroget. Ja, den ser sådan her ud. Det er jo sådan lidt efter smag og behag og behov. Der findes et utal af forskellige mærker, og det er selvfølgelig alt efter, hvad man nu synes er. Jeg kan anbefale at lade være og købe det her fra Temu. Gode kroge, de koster altså ikke alverden. Nu for eksempel, det her, det er en Gamakatsu-krog. Jeg laver bestemt ikke nogen reklame for noget som helst. Sådan en pakke her kan fås i omegnen af 30-40 kroner måske. Ikke? Der er 10 kroge i, det holder altså for de fleste rigtig lang tid. Der er ingen grund til, at man skal købe det dårligt der. Det gælder jo med alt det her, der sidder nede for enden af tacklet. Det er det eneste, der forbinder os til fisken. Jeg har sat en lille selvlysende perle på heroppe i toppen. Det er bestemt ikke nødvendigt. Jeg kan godt lide at kigge på den. Og man kan sige, giver det en selv lidt ekstra selvtillid, så er det rart. Og er det nødvendigt overhovedet ikke? Jeg synes nogle gange, hvis vandet er for eksempel en lille smule plumret, og man fisker med noget, som ikke er visuelt. Man kan sige en kogt reje for eksempel, den lyser jo op. Men fisker man for eksempel med en orm, eller en levende fjordreje, eller noget af den dur, så synes jeg, det er meget rart at have sådan en lille selvlysende perle her, man lige kan give den et lille skud med en lygte, så lyser den lidt mere op. Det der er lidt specielt hernede for lige at vende tilbage til krogen, det er en størrelse 6 krog. Den har et lille bitte modhag her på skaftet. Det gør altså, at en reje eller en orm hænger lidt bedre fast. Men lad det nu være ved det. Det er, at den er rigget op med det, der hedder en knotless knot. Hvilket vil sige, at linen ikke er bundet på selve krogskaftet. Det er ligesom snurret rundt om. Om det betyder så meget, det ved jeg egentlig ikke. Men altså, jeg har været utrolig glad for det, og det gør, at linen kommer ud, kan man sige, på undersiden af krogeret. Og nu håber jeg, at vi får det med det her. Hvis man ligesom trækker sin krog over sin hånd, så kan man se, at den altid vil dreje og få fat. Gør det lige igen her for kameraets skyld. Sådan der. Det er simpelthen på grund af den her lille vinkel, man får på linen, der kommer ud fra undersiden af øjet. Jeg kan lige demonstrere, hvordan man binder den. Jeg skal lige se, om jeg har den rigtige krog til det her. Vi tager et stykke line her.
sådan her, linen i oppefra. Det er altid, når man har en krog, det er altid oppefra og ned. Man må aldrig binde den, så når man afslutter den, at den line, man ligesom skal sætte til sin svivl og videre, kommer ud af toppen. Så har det den helt modsatte effekt, og krogen vil dreje ud af fiskens mund. Sådan her. Man liner det op sådan her, så man har en lille tavs. Det er egentlig meget mere simpelt end mange andre fiskeknuder. Så vikler man rundt om skaftet. Jeg synes omkring 10 gange er passende. Sidder der nogen derude og holder øje med, hvor mange gange jeg vikler, så siger jeg lidt til. Det kan sagtens være det mindre end 10. Og så fører man simpelthen den tavs, man har fra den anden ende af linen, ned gennem toppen af øjet. Man må aldrig føre det igennem den her vej. Sådan der. Og så er den strammet til, og man tænker, ej, det kan ikke holde, der er ikke noget, der er jo ikke nogen knuder reelt set her. Jo mere du trækker i den her, jo mere spænder den sådan set til. Det er selvfølgelig vigtigt at klippe det overskydende af. Nu har jeg ikke lige min lighter, men ellers så vil jeg lige brænde ind i stykket her, så det ikke sidder og stikker ud. Og ja, det var egentlig det i forhold til et flådetegl, man kan bruge til fiskeriet i havnen, hvis man har lyst til at fiske med levende eller død arm eller naturlig arm i det hele taget. Det er selvfølgelig vigtigt at tilpasse det hele til forholdene, og også især også krogstørrelsen, ikke? Altså man vil måske ikke sætte en hel sardin på sådan en lille krog her, men altså jeg håber I fik noget ud af det, og spørg endelig hvis det er. Og tak for denne gang.